Jamen, goddag og velkommen til. Se, normalt, gode folk, så er jeg i virkeligheden et ret genert menneske. Jeg bryder mig ikke om at sige uartige ting, og jeg bliver meget nemt rød i hovedet og sådan noget. Det har givet lidt udfordringer, når jeg havde skrevet bøger om visse, måske ikke altid helt stuerene emner. Men det er jo sådan, at man kan ikke rigtig tillade sig at være genert, når man er historiker. Man er ikke i stand til at lukke af for noget, bare fordi det ikke er sådan helt på linje med almindelig god takt og tone og sådan noget. Vi må simpelthen kægt og frygtløst drage dit hen, hvor ingen andre før har været, i vores jagt og søgen på ny viden, forståelse og indsigt. Så jeg er nødt til at overvinde min generthed. Jeg har brugt den seneste tid på et lille sådan hyggeprojekt, jeg har kommet til at skrive en bog til. Det er lidt et nyt felt, jeg går ind på her. Det er sådan en lille finurlig samling anekdoter. Det er løgnehistorier. Det er beretninger, som er almindeligt anerkendt, og som bliver genfortalt, og man støder på i ny og næ, og som er super gode fortællinger, men som enten er løgn eller stærkt fremstillet. Og en af de historier, jeg har taget fat i, den handler om, at det meget uhøviske, det meget ubehøvlede engelske fingertegn, I ved, man bruger én finger herhjemme. I England der er det gerne to fingre, når man vil udtrykke mishag og foragt for et eller andet. To fingre op og stå. Den her gestus, den fortælles det, stammer fra de engelske bueskytter under 100-årskrigen. Under slaget ved Agincourt i 1415, hvor Henrik den 5. muler hele den samlede franske ridder her med sine medbragte bueskytter, der opstod det rygte, at de franske tropper havde for vane, fordi de frygtede de engelske bueskytter, at når de fangede dem, så snittede de to fingre af, for det er nemlig dem, man bruger, når man trækker en pil på en bue. Før slaget, så stod de engelske bueskytter altså og hånede deres franske modstandere ved at vifte med de to fingre. Se, vi har dem stadigvæk. We still got them, we can still pluck you. Vi kan stadig trække takstræ, som er det materiale, buerne er lavet af. Den historie, den er sådan set gammel, og det passer ikke. Men der er i de senere år dukket en lille bonusmyte op, nemlig at det her udtryk, we can still pluck you, det skulle sådan rent sprogligt, der skulle have været noget lydglidning på spil der, så det gradvis er blevet til fuck you, i stedet for pluck you. Og det er også noget for os. Se, omkring ordet fuck, så er jeg vokset op med fortællingen om, at det i virkeligheden opstod som en juridisk forkortelse ved de engelske domstole i 1700-årene. Prostitution var selvfølgelig ulovligt, og det bliver man rigtig, rigtig træt af at skulle sidde og beskrive hele tiden i retsdokumenterne, så man forfalder til forkortelser. Frequent use of carnal knowledge, altså hyppig brug af kødeligt kendskab, eller for unlawful carnal knowledge, for ulovlig brug af kødelig kendskab, det blev man simpelthen træt i fingrene af at sidde og skrible igen og igen og igen, for der var rigtig mange domme for prostitution. Så derfor så laver man en forkortelse FUCK, som altså starter med at være en juridisk term i 1700-årene. Det passer så bare ikke, fordi vi har nemlig ordet noteret så sent som i slutningen af 1400-årene. Det er også mange år siden, vi fandt ud af det. I 1400-årene, der bliver det brugt i præcis den betydning, man bruger det i dag, altså en ubehøvlet måde at omtage samleje og kopulation på. Men slutningen af 1400-årene, det er jo stadigvæk noget sent, når vi snakker slaget ved Agincourt i 1415. For det første, så er der jo det der med, at de to fingre skulle stamme fra bueskytterne. Det gør det ikke, fordi det er ikke to fingre, man bruger, når man spænder en bue. Det er tre fingre. Så i virkeligheden, så skulle franskmændene altså have snittet tre fingre af. For det andet, hvis man som franskmand havde pågrebet en engelsk bueskytte, så var der ingen mening i at begynde at snitte fingrene af dem. Man ville simpelthen slagte dem på stedet, fordi de er ikke noget værd som krigsfanger. Man kan ikke få løse penge for en bueskytte. Så det har simpelthen ingenting på sig, det der. Men selve ordet fuck you, der er jo stadigvæk den der, at det skulle være afledt af pluck you. Det er det ikke. Fordi for ikke længe siden var der nemlig en britisk forsker, Paul Booth, der faldt over et dokument, som har eksisteret hele tiden, men som ikke har været bemærket før. Det er i amtsprotokollerne for Chester Købstad helt tilbage i december måned 1310. Deri er der en retssag mod en mand, der ender med at blive dømt fredløs. Og manden har et navn, han hedder Roger
Fuck by the navel. Altså, undskyld mit fransk, Roger navlekniber. I den her sammenhæng, der har det formentlig ikke noget sådan direkte med seksuelt at gøre. Det er ikke en henvisning til aktiviteter, han har engageret sig i. Det betyder bare, at han er dum som bølgepap i virkeligheden. Han er sådan en, der ikke kan kende sort fra hvidt og navler fra andre relevante lokationer. Men det er altså en umisforståelig brug af ordet fuck i den betydning, vi stadigvæk bruger det i dag. Og det er 1310. Det er 105 år før slaget ved Azincourt. Det er 27 år før 100-årskrigen overhovedet bryder ud, og de franske ridderherrer begynder overhovedet at stifte bekendtskab med de engelske bueskytter. Så nej, de to ord har ingenting med hinanden at gøre. Slaget ved Azincourt, 100-årskrigen, bueskytter og fuck, det er fuldstændig konstruktion. Er det ikke vidunderligt? Vi kan ikke bruge det til ret meget, men det er da ret morsomt i hvert fald. Tak for det, børn.